Sikkerhed herop. Okay. Kom herop. Der er lava dernede. Hvorfor kommer du ikke derop? Nej, så døde næsten alle bare. Hej nu. Det er Kina. Velkommen til historien om det gamle hus i Roblox, hvor jeg håber, at jeg stadig mindst lidt så ved, som jeg mener. Her er rigtig god. Som I kan se, så har jeg inviteret en lille del af alle mine venner. Der er Axis, der er Kratebo 22, der er Frej, der er Malte Mbo, og jeg ved ikke, om der er plads til at sælge sammen i bilen. Så jeg tænker, at vi hopper ind i den her bil. Så ser vi, hvor mange der kommer til at være plads til. Alt sammen op i bilen. Der er plads til ret mange af mine venner i bilen. Og så kører vi afsted for at lære historien om det gamle hus. Historien om det gamle hus. Og mens vi venter i 9 sekunder mere, har vi en gudfan at byde velkommen til på kanalen. Jeg har byde velkommen til Frederikke Alma. Frederikke, tusind tak skal du have, fordi du har valgt at blive gudfan her på min kanal. Det skal du bare vide. Det er jeg mega glad for. Og jeg ved ikke, om der er noget, vi kan kalde Frederikke. Hvis der er noget, vi kan kalde Frederikke den her, ikke også? Det kan være Frederikke, det der. Frederikke, det er dig. Hvad siger du til det? Hvad siger du til det? Tusind tak skal du have, mand. Okay. Så nu er vi... Selvfølgelig kørt galt, fordi det er sådan en campingspiller. Der er rimelig mange mennesker i mit spil lidt nu. Waiting for all players to load. Han har gjort det. Vi er sammen i fællesskab gjort det. Frederikke siger, endelig kom I, mand. Åh, Frederikke, selvfølgelig kommer vi, når du inviterer. Okay, er alle sammen? Sagde Frederikke. Ja, vi er her, du. Tror jeg. Jeg er her sammen med alle mine venner. Ikke også? Der er Arport, der er Seb. Hvad er det for en armfuck her? Der er Falfred. Inden vi går ind i det gamle hus, så må jeg lige fortælle en historie om det gamle hus. Så det gamle hus var engang et sted, hvor der boede nogen. Wow. Men, og jeg ved ikke hvorfor, men der var en eller anden grund til, at så en dag så boede der bare ikke nogen mere. Wow, nu bliver det uhyggeligt. Huset ligger lige på den anden side af gaden. Okay, Frederikke, det er super. Der skal vi selvfølgelig ind. Det blev forladt. Og nogle gange, så er der bilister, der kommer her, og så stopper de, og så ser de et monster. Det er ikke mit første campingspil. Vel, hvor er min mand henne? Nogen, der har set? Der var min mand. Okay, inden derfor, så vil vi finde ud af, hvad det egentlig var, der skete. Hvor er det henne? Vældig let. Er vi kørt galt, eller har vi bare parkeret? Fordi der er fuldt optrukket der, så skal der være, er det 2 meter til den, er det 3 meter, tror jeg, hen til den fuldt optrukket, så der må du ikke parkere. Jeg er ikke sikker på, at du markerer op på fortovet her, så der er mange regler, der bliver overtrådt lige nu. Derfor tror jeg nærmere på, at vi kørt galt. Men, okay, så nu er vi her. Nu er vi her, der er det gamle hus. Vi har fundet det gamle hus, hvor der bor ikke nogen. Der bor ikke nogen, og alligevel er der lys derinde. Det er mærkeligt. Så her er vi, sagde Frederikke. Okay. Kratebo siger, det her... Det ligner lidt et almindeligt kedeligt hus, faktisk. Ja, men alle spøgelseshus ligner et almindeligt kedeligt hus, ikke også? Ja, okay, men vi ved ikke, hvad der er inde i det. Det er det, der er problemet, ikke også? Derfor, så lad os gå indenfor. Ved dem, der ejer huset godt, at vi bare tænker os at være inde i deres hus? Fordi jeg ved godt, du siger, der ikke bor nogen. Men der er vel stadig nogen, der har det. Okay, jeg kan ikke komme derover. Han har gjort det. Vi er inde i huset nu. Der er rimelig mange mennesker inde i huset. Okay. Der er der ikke noget mistænkeligt her, udover den der mærkelige dør, som der er det eneste i hele huset. Vent lidt. Hvad er den her kasse? Hvad for en kasse? Okay, jeg går lige udenfor igen. Der stikker helt af. Der er et eller andet herovre. Der er nemlig noget herovre. Efterlyst. Vi har fået et badge. Vi har fået et easter egg. Okay. Vi er nødt til at finde en hammer, så vi kan ødelægge den her kasse. Er det en kasse? Hvad snakker du om kasse? Der er en dør der. Det er ikke en kasse. Okay, jeg så en hammer tidligere, men jeg glemte, hvor den blev af. Okay, så den ligger udenfor et eller andet sted. Ligger der en hammer, og den siger... Okay, lad os finde hammeren. Alle sammen, led efter hammeren. Den kan være alle steder. Hvad er det derop? Kan jeg se den der prik derop? Find hammeren et eller andet sted omkring huset. Okay. Malte har fundet hammeren. Malte, du kan godt lige give os en chance. Den var ikke engang spawnet, før du fandt den, mand. Vi har gjort det. Vi har ødelagt kassen. Der er slet ikke noget herinde. Der er et skilt. Hvad stod der på skiltet? What the crap? Hvad laver vi her nu? Hvor er vi henne? Sagde Seapors 1. Og hvor er Jack henne? Jeg mener Frederikke. Hvor er Frederikke henne? Hvorfor gik du? Det hun er ikke gået. Hun er her et eller andet sted, ikke også? Jeg ved det ikke. Det ser ud som om vi er nede under jorden, og der er nogen, der har lavet en oppe. Og alle ved, at Comkeen er the man til at lave oppe her. Så nu viser jeg lige, hvordan man gør. Og så må de andre lige følge godt efter, ikke også? Spændt på, om der er overhovedet nogen, der dør her, fordi mange af dem, der spiller den her bane lige nu, ikke også? De har set mine videoer, så de er jo pro til opbygger i forvejen. Okay, hvad er det der? Hvad for noget? Det er lava. Lava er giftig. Okay, skynd jer. Skal vi skynde os? Okay, vi er nødt til at komme afsted. Okay, jeg er klar. Der var den. Der.
Der. Jeg er meget spændt på, om alle klarer den, fordi det burde jo være professionelt op i folk, der spiller det her, ikke også? Fordi de ser mine videoer. Så er det, hvordan jeg lige sprang ind over der, fordi vi er professionelt på op i... Yes! Se, hvad det er. Der er ikke nogen, der er far for at falde ned. Der er ikke nogen, der er far for at falde ned der, fordi... Okay, bortset fra hende derovre, som... Okay, er der nogen, der henter hende der? Wibbeth! No! Hvem er hende derovre? Hvem henter hende der? Fordi, hvis ikke der er nogen, der henter hende, så kommer hun ikke med. Vel? Ha, vi gjorde det. Vi er ude. Tak fordi I så med alle sammen. Vi har gennemført Det Gamle Hus. Vi er ude af det der sted under jorden. Men hvor er vi så nu henne? Men er der nogen, der ved, hvor Frederik blev af? Hun, han er væk. Ja, det kan godt se, det kan godt se. Falfred ved det i hvert fald ikke. Hvad er det over? En kasket? Okay, vi er nødt til at komme væk herfra og finde Frederikke. Jeg er enig. Vi er nødt til at komme væk. Okay, nu gør den det bare. Tilbage ved... Oh god, hvad er det der? Hvem er ham der? Er der nogen, der ved det? Jeg ved det ikke, jeg ved det ikke. Men han ser farlig ud. Ja, også fordi han står på et eller andet midt på vejen. Hvor kom det fra? Monster sagde, goddag alle sammen. Endelig møder jeg jer. Ja, ja. Det er meget fint, men... Jeg vil gerne invitere til at spille mit lille spil. Var det dig, der boede i huset? Fordi, okay, hvad for et spil mener du? Er det Roblox? Fordi så spiller vi det allerede. Ja, spiller... Åh, slap af, kom nu. Det kommer... Det er et hurtigt spil, ikke også? Okay. Okay, vi vil gerne spille dit spil. Det eneste, I skal gøre, er at undgå lavaen og mine mænd. Er det ikke nemt? Jo. Mega nemt. Mega nemt. Så lad os starte. Okay, vi starter. Vi er klar. Så vi skal bare undgå hans mænd. Det er super nemt. Hvor skal vi løbe hen? Vi skal ikke igennem der. Nej. Er der nogen af dem, der er efter mig? Nej. Jeg kan bare stå her. Velkommen til Kumkins mega awesome boss fight. Hvor... Okay. Gør jeg selv klar, for nu kommer lavaen. Nå. Okay. Okay, kan vi ikke hoppe i et træ, så? Okay. Vi er sikret nu. Vi er sikret herop. Okay. Kom herop. Der er lava dernede. Hvorfor kommer du ikke derop? Der er ikke så døde næsten alle bare. Okay, vi skal derover. Der er et eller andet spændende herover. Vilde prutter. Vilde prutter, okay. Okay, lad os lege den med fangelejen igen. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Der er en, der har tabt sit hoved herover. Hvem har tabt sit hoved? Der er en, der har tabt sit hoved herover. Okay, nu rull nu. Der kommer de der mærkelige mænd igen. Men der er ikke nogen, der er efter mig. Så hvad er det derovre? Der var en, der var død. Nej. No. Er der en, der efter mig? Der er mange, der er efter ham der. Du kan ikke kravle op i træet. Du skal ikke lukke den herover. Tag den lige væk fra mig. Nej, vi løber. Okay, nu kommer lavaen igen. Kan han ikke finde på noget svært til os? Hvad? Jeg ville ønske, han kunne finde på noget svært til os, fordi det der... Det er da super nemt. Står vi her. Hvem dør af lavaen? Ikke nogen. Det var der ikke nogen, der gjorde. Det var da for nemt. Og så er det tid til, at det er slut med dig. Kan du så komme herned? Kan du så komme herned? Okay, det har været sjovt at lege med jer. Se jer senere. Okay. Vi skal stadig have fundet Frederikke. Ikke også? Der er stadig ham derovre, der efterlyst. Okay. Åh nej. Vejen er gået i stykker. Hvad skal vi gøre? Gå den anden vej. Det er mit bud. Vi må finde en anden vej. Det var mit forslag, vilde brutter. Hvad sker der? Den tager jeg credit for, den der. Hey, prøv at se. Måske kan vi gå ind og finde vej ud. Hvor? Jeg kan ikke se, hvor du peger på, eller Malte. Måske kan vi komme hjem, efter vi kom igennem den hule. Hvor mange tror, der er en op i nede i hulen? Hvis du tror, der er en op i nede i hulen, så skynd dig at skrive det, inden vi går ned i hulen. Fordi det er lige om lidt, så går vi ned i hulen, ikke også? Og hvis du ikke allerede har gjort det, og glæder dig til at se mig gennemføre det næste op, ikke også? Så subscribe lige til kanalen. Jeg lover, hvis du subscriber, så klarer vi den første. Jeg sagde, det var en op, ikke også? Jeg lover, hvis du subscriber, så klarer vi den første forsøg. Ellers så fortjener du et dobbelt subscribe. Okay, der døde halvdelen lige så der, fordi de bare gik i gang med op igen. Hvad er ikke i gang endnu, vel? Okay, min navn er Lim, og jeg kommer fra den mørke skov. Okay, hej Lim. Godt at se dig. Det synes man, at I lige har mødt min ven der. Ja, det har vi. Det var ham med lave alt muligt. Flink fyr. Er du det der monsters ven? Sagde Frej med nervøsitet i stemmen. Skal vi hoppe derover, eller hvad sker der her? Jeg bliver her, indtil spillet siger noget andet. Hjælp, sagde Frederikke. Hjælp, jeg er fanget ind i den her rustne bur, som jeg egentlig bare burde kunne gå igennem. Okay. Han har låst mig inde her. Okay, Frederikke. Rolig nu. Lim. Så han er din, så han er jeres ven, eller? Det er faktisk en hund. Hun hedder Frederikke. Hvad vil du gøre? Oprindeligt så ville jeg smide jer ned i lavaen. Men så kom I herned.
Altså, nu ved jeg ikke, hvad vi skal gøre, men I er heldige. Det er jeres heldige dag i dag. Fordi nu har jeg ikke lyst til at smide ned i lava alligevel. Du smed lige 10 mennesker ned i lavaen før. Er det der? Ah. Du kan trykke på knappen derovre, så vinder I. Okay. Men det her sted, det går snart i stykker. Fordi lavaen omkring os, ikke også? Den stiger, og så bliver det her til et stort lavarum. Så hvis I godt kunne tænke jer at redde Frederik, ikke også? Så må I ellers ikke komme afsted. I kan vælge mellem at slippe ud herfra, eller redde hende. Vi redder hende. Vi skal selvfølgelig redde hende. Det er klart, vi lader ikke Frederikke, en gudfan, være hernede. Vel, vi redder hende. Så I kan godt, jer der subscribet før, ikke også? Bare roligt. Vi skal nok redde hende. Falfred døde der. Falfred, hvad sker der? Vi vil redde Frederikke, sagde Maltebo. Hey, Falfred er tilbage. Okay. Hvis det er det, I gerne vil, så skal I da have lov til det. Prøv det. Vi ses senere. Muhahaha. Det er monsteret. Han sagde muhahaha. Han sagde mufasa farsa. Ikke også? Det er den samme. Okay, hold nu. Så det vi skal er... Okay, de løber bare. Jeg venter. Se, det var godt, jeg ventede, ikke også? Det var godt, jeg ventede. Ham der var lige død der. Falfred døde igen. Okay, sådan nu. Så til gengæld nu. Det er... Jeg ved ikke, om vi kan komme over til næste. Jeg tror godt, vi kan. Jeg tænker mig at prøve. Yes, I got it! Så vi skal nå det over på den næste. Kan vi ikke det, tror jeg? Den der. Okay, det kan vi godt. Så er det nu. Afsted. Stig afsted med os. Sådan. Hej ho. Afsted, vi går. Det er. Han har gjort pro op i chamen. Okay, jeg tror, vi skal det over, ikke? Vi skal over og trykke på den der, og så redder vi ham. Hende. Der redder vi hende. Okay, vi kan nå det nu. Så er det ved ham nu. Det er. Han gør det sammen med alle sine venner. Så gør vi det lige om lidt. Det er. Han har gjort det. Frederikke. Selv tak. Tusind tak skal jeg for at redde mig. Du er så lidt fanget derude nu, men du kan komme herover, ikke også? Frederikke, du kan godt selv komme herover, ikke også? Vent lige lidt. Hvad skete der? Fortæl. Det ved jeg da ikke, Frederikke. Det var dig, der blev kidnappet. Godt. Frederikke. Døde Frederikke lige. Vent lidt. Frederikke, det er jeg ked af. Giv lige et like, hvis I rip for Frederikke. Rip for Frederikke der. F og like. Det er helt sikkert. Fordi hvad skete der med Frederikke der? Er vi ikke enige om, vi reddede hende? Og så døde hun. Okay, det ser ud som om det her sted, det bliver blevet ødelagt. Vi gjorde alt rigtigt. Skynd jer. Vi må nødt til at komme ud herfra. Okay, vi skal over til døren der. Det er fint, ikke? Så gør vi det. Okay, skynd jer ud af den her hule. Ja. Ah! Okay. Vi skal afsted. Vi har ikke tid til at vælge på det der. Hold da, han har gjort det. Kom, Kina har gjort det i fællesskab sammen med sig selv. Er han kommet op i huset? Desværre uden Frederikke, som af en eller anden grund ikke kunne komme med. Klarede vi den? Så langt, så godt. Frederikke er død. Monsteret er stadig i live. Og vi er tilbage ved start. Hvad sker der? Okay, vi slår væk. Men Frederikke er væk. Ja. Hvad er det der? Okay, vi er nødt til at ringe til politiet og fortælle dem, at der er et monster herude. Ja, det kan du bare gøre. Der er et monster herude, så jeg er sikker på, at de kommer rendende alle sammen og siger: Hvor er monsteret? Vi skal have fanget monsteret. Det tror jeg ikke. Vi fik the bad ending. Victory? Bad ending? Okay. Vi er nødt til at få en anden ending end det her, hva? Først når vi til monstret igen. Så klarer vi alle de her, som er mega irriterende. Nu dræber de min ven derovre. Så klarer vi lavaen. Ha, nogen af dem kan stå. Okay, ikke dem der. Så nu vælger vi escape i stedet for at redde Frederikke. Så får vi forhåbentlig en anden ending. Sådan, der er kun mig og Sig Pitty. Alle de andre droppede ud, fordi de troede, jeg var færdig med at spille. Så de er ikke med her. Det er kun meget Sig Pitty. Heldigvis går det rigtig, rigtig godt. Vi er ked af det, Frederikke. Vi er ked af det. Vi vil rigtig gerne. Vi har en hemmelig plan. Shh. Vi er nødt til at komme ud herfra. Fordi lavaen, som du kan se, stiger. Farvel, Frederikke. Farvel. Ses. Tak for alt. Vi gjorde det. Vi er ude igen. Uden Frederikke, tror jeg. Okay, vi må hellere se at komme tilbage. Vi er tilbage! Men hvorfor? Hvorfor hvad?
Vi skulle ikke have efterladt Frederikke. Det er for sent nu. Det er for sent nu, Sigbitty. Du var med til at stemme, men... Men hvad? Men hvad, Comkeen Official? Frederikke? Åh, hej. Ja, jeg er lige tilbage igen. Frederikke? Vent, hvad? Hvordan kom du ud? Jeg er forvirret, men okay. Men vi har reddet hende, vi ikke har reddet hende. Jamen, da du gik, så gik budet i stykker, og så skyndte jeg mig ud. Okay. Jeg ved ikke hvorfor. Det kan være, jeg ved ikke hvorfor, sagde Frederikke. Okay, rolig. Vi vidste godt, det var med vilje. Vi vidste, det var det, der skulle til for at redde dig, Frederikke. Ikke også? Vi er så ked af, at vi forlod dig dernede, men vi havde en hemmelig plan. Ikke også? Det er okay. Vi overlevede jo alle sammen. Ja, det gjorde vi, bortset fra de 200 andre, der var med. Lad os så komme hjem, Frederikke. Lad os så komme hjem. Har vi gjort det? Hvad nu det der? Ved du godt, at Frederikke der, som er med dem nu, bare er en klon af dig? What? Nej, de ved det ikke. Så Frederikke døde alligevel, eller? Og du er en klon? Godt. What the crap? Okay, hvor er den rigtige Frederikke så? Jeg har låst den inde i vores hemmelige sted. Okay, fedt. Super. Lad os komme afsted. Alright, sagde monsteret. Nu fik vi den gode ending, men i den gode ending er Frederikke stadig fanget. What the crap? Okay, så det er den gode ending. Alright, der skulle være to endings mere, men jeg kan ikke finde dem. Jeg ved ikke, hvor de er. Hvis I ved, hvor de er, så skriv dem i kommentarerne nedenunder. For nu, der slutter vi jagten på at redde Frederikke her. Vi gjorde vores bedste. Du er stadig fanget, det er virkelig ked af. Hvis du kan lide videoen, så smid et like og en kommentar, og så ses vi i den næste.